great view omkring, når vi er deroppe egentlig. Det kunne være fedt. Oj. Ja. Jeg synes, det her det er sådan meget mere uhyggeligt, end at trække op i alt muligt andet. Jeg må se. Det er sådan tilter i et båd i den her højde. Så er der content, så er vi klar. Jeg laver den her.